ikke mere. Baby girl. Det er fordi, de er flyttet. De bor her ikke mere. Der er ikke plads til dem mere. Jo, jeg skal se det. Kan den godt bide? Nej, hvis du hører den ud sådan her, så slipper den bare. Så kan du bide mig. Hvor er de andre?